Hvad er det, Arnbjergparken gør ved dig, når du går en tur hernede igen? Ja, den giver mig jo en hel masse minder. Altså, jeg er jo kommet hernede i 3-4 år, hvis det kan gøre det, hvor man bare har haft de oplevelser, vi har haft med Open Air. Men selv uden Open Air er Arnbjerg jo et sted. Altså, ved du hvad, i gamle dage, der rendte vi jo nogle knægte. Der brugte vi det, der hedder orkestergraven op på scenen. Den er længe væk. Men der brugte vi den til at spille fodbold i om sommeren. Og vi har haft så meget sjov hernede. Vi har brugt parken til at spille bold i, og vi har brugt parken til at tage sol i, og vi har hygget os. Det har været en stor del af mig i al den tid, jeg har boet i Varde, og det er jo der trods alt ved at være rigtig mange år. Så der er Arnbjergparken, I har lidt DNA? Vi har meget DNA sammen. Altså Open Air er selvfølgelig nok den største. Altså jeg har lidt, når jeg går ned her, så kan jeg se boder, og jeg kan se mennesker, og jeg kan se gøjl, jeg kan se musik, jeg kan høre det lige frem. Altså selvom jeg kommer herned om vinteren, så er det stadigvæk det her Open Air hører til. Stilhed, det er jo det, der har været her i små 3 år. Open Air 2022, den går i stablen her om godt 14 dage. Torben, du er repræsentant for Open Air, og det har du været i rigtig mange år. Mange år har du været det? Jamen, jeg har siddet i bestyrelsen, siden den startede. Der har været et enkelt år, hvor jeg har været ude og trække luft. Ellers så har jeg været i bestyrelsen alle år. Ja. Så jo, det er ved at være en 43 år eller sådan noget nu. Hvis vi går lige mere til det, der handler om 14 dage, hvordan ser det ud med billetsalget? Jamen, det går rigtig godt. Altså, så vidt jeg lige er informeret om, så er der vist kun 600 weekendbilletter tilbage eller sådan noget, så det går stærkt. Og hvad hedder det, alt efter hvornår I ser det her på nettet, så kan det godt være, at der er sket rigtig meget til den tid. Så hvis I mangler en billet, så er det altså nu, I skal ud og købe, fordi så mange er der heller ikke tilbage. Kan du mærke, at Varde omegn, de er ved at være klar til, at der skal være havefest her i Arnbjerg? Ja, det kan jeg i hvert fald. Altså, det er noget sjovt noget, fordi alle andre festivaler er nærmest udsolgt på forhånd. Men det er Open Air ikke, og det har Open Air ikke været i 20 år. Og det er noget mærkeligt noget. Det er sådan noget med, folk de går hele tiden, jamen vi skal selvfølgelig til Open Air, men vi har ikke lige fået købt billetten endnu. Og så bliver det ved med at skubbe den foran sig. Men jeg kan tydeligt mærke det. Jeg kan mærke det på dem, jeg snakker med nede i byen. Altså, jeg kan jo ikke gå en tur ned igennem byen. Det er der ingen af os fra Open Air, der kan. Alle vores hjælpere og alle vores folk, de får rygklap, og de får, nu er vi klar, ikke også? Og det glæder vi os jo helt vildt til. Jeg tænkte også lidt på, nu har I kørt i mange år næsten det samme setup. Nu har I haft 3 år sådan, til at tænke lidt over det. Har I ændret lidt på setupet? Er det andet? Har I opdateret det? Altså, vi opdaterer jo altid, men det er nok i de små linjer, fordi vi ved, at folk vil gerne have den fest, de plejer. Hvis du kigger rundt på de forskellige festivaler rundt omkring i Danmark, så kan man godt opgradere. Så laver man en bar om. Man laver lidt om her og der alle vejen. Men i bund og grund, så vil gæsterne gerne have den oplevelse, de plejer. Fordi det er altså ligesom at komme hjem. Open Air skal være for dem, der bor uden bys, eller også dem, der bor i Varde. Det skal være, når de kommer herned, så skal de komme hjem til deres fest. Det er her, de skal komme med et stort smil på og sige, at vi kan tydeligt huske, at der og der lå pølsemanden, og der og der lå skydetællet, og der lå toaletterne. Altså, de behøver sikkert være ædru for at finde toaletterne, vel? Altså, det skal ikke være sådan, så det er en ny oplevelse hver eneste gang. Der må gerne være nye ting, der må gerne ske nogle nye tiltag, og det gør der også. Men mange af tingene er sådan nogle på, jamen så sælger vi nogle andre produkter, så har vi noget andet mad i år og sådan noget, ikke også? Vi går ikke over og bliver veganer, bare roligt. Det kan da godt være, at du kan få en kødfri hotdog et eller andet sted, det ved jeg ikke, men så lad være med at kalde det en hotdog. Det var i orden. Omkring at skaffe hjælper, har det været et problem i år? Kæmpe problem, kæmpe problem. Og det har det været på landsplan. Det er ikke kun hos os. Altså vi er nået så langt nu, at vi... Alle vores egne hjælpere, der er vi faktisk ved at være i hus. Vi mangler nogle enkelte opgaver, og det vil jeg gerne opfordre her til. Hvis der sidder nogle foreninger derude og mangler lidt indtjeninger til deres klubber, fordi man må gå ud fra, de har også ligget stille i 2-3 år nu, og ingen indtjeninger har haft. Så der må være nogen, der mangler penge. Så har vi altså nogle opgaver, som kan løses af fra 4 mennesker og op efter. Og hvis man er 2 mindre foreninger, jamen så slår jeg sammen. Altså, vi skal nok hjælpe jer med at sætte jer sammen, men for guds skyld henvend jer til Open Air. Vi mangler nogle folk til, for eksempel, at hjælpe med at bygge scenerne op. Og det sker jo i ugen op til koncerten. Så er man fri under hele koncerten. Vi mangler nogen til at hjælpe med at være backstage.
det kræver lidt mulder, og det kræver lidt arbejdsindsats. Men så er man med til at sørge for, at alle musikernes udstyr kommer ud og ind. Vi mangler nogle folk til at gå rundt og bygge bar op. Og, altså, der er nogle pladser ledige. Og det er ikke sådan noget med, at man skal stille med 70 mennesker for at være med. Man kan roligt komme, hvis man er en 4-8 stykker. Så hjælper vi med at få jer sat på plads sammen med nogle andre nogen, og så deler I indtægterne. Men jeg tror, det skyldes, at her i coronatiden er folk blevet for doven? Nej, folk er absolut ikke for doven, men det skyldes jo netop, som jeg siger, at alle skal ud og bruge hjælper. Det her, vi har hævet proppen af en flaske champagne nu her efter coronaen. Alle skal holde fester, alle skal holde konfirmationsfester, sølvbryllup og guldbryllup og fødselsdage, samtidig med, at der er åben air, samtidig med, at der er åben luft, samtidig med, at der er tall ship race, der er beach volley. Jamen, jeg kan nævne 1000 ting. Og det er alle sammen de frivillige, der skal hjælpe for at skaffe penge til deres foreninger. Og vi ser jo meget, at det mange gange de samme og de samme er. Ja, men der er selvfølgelig også nogen, der har benyttet chancen til at sige, jamen okay, nu er jeg for gammel, nu gider jeg ikke mere, nu bliver jeg hjemme. Man har fundet ud af, at nu grillen, den virker fint hjemme i baghaven. Og der er også nogen, som har sagt, jamen i år vil vi gerne selv være gæster. Vi kommer og hjælper igen næste år. Fordi man har ligesom savnet det her med at komme ud og feste. Hvor mange skal det egentlig til at frivillige for at kan køre sådan en havefest i 3 dage? Ja, men der skal en 700-800 frivillige til. Vi har selv omkring 360-80 hjælpere i Open Airs eget navn. Og derudover kommer alle foreningerne ved siden af med alle deres frivillige. Og det er yderligere 360. Så det er sådan en sted mellem 700-800 mennesker, der skal hernede i parken og være aktive. Jeg kunne læse det inden, at I sælger også boder. Hvordan går det? Jamen, de er udsolgt. Ja. Det er, altså, hvad kan folk opleve dem i år? Jamen, det er jo forskellige former for mad. Ja. Altså, vi har allieret os med en hel masse forskellige salgsboder omkring madvarer og snold og lækkerier og sådan noget. Så der er alt fra pomfritter til sådan lidt mere højravet mad. Men man kan, altså, du får ikke meget til at sige, at der er noget skidt i en hotdog, for det kan man altså altid spise, ikke? Og den er her også. Og der er en fin burger, og der er luksusøl, og der er den almindelige øl, du vil have. Varvik er hernede og sælger deres øl og sådan noget, ikke også? Altså, der er lidt for enhver smag. Ja. Og selvfølgelig masser af drinks og sådan noget også. Har I en, hvad skal man sige, en måde, når I skal vælge musik ud til os vestjyder herude? Hvordan foregår det, Torben? Ja, den foregår meget, meget specielt. Altså, hvad hedder det? Lige nøjagtigt i år har jo været et år, hvor halvdelen af navnene jo blev booket i 2020. Okay. Og der står vi jo der, fordi for at slippe for at skulle betale penge, så har vi bare rykket kontrakterne. Vi har ikke råd til andet simpelthen. Så rigtig mange af kontrakterne er rykket, og det er vi glade for. Fordi der er mange navne, vi super gerne vil have. Men det gør jo også, at dengang har vi jo ikke vidst, hvem der hittede i 2022. Det er jo et lotteri. Jeg synes bare, vi har været super heldige at finde et rigtig, rigtig godt program med masser af alsidighed og noget for enhver smag. Så cadeau til vores booker, de har ramt, det synes jeg bestemt i år. Men de er vel også nødt til det, altså banderne rundt omkring og dem, der lever af musik, fordi tingene gik jo i stå. Ja, ja. Og der er rigtig mange bands, som har stået i kø for at komme ud og spille. Men der er altså også mange bands, der ikke rigtig har troet på 22, og som simpelthen har valgt fra. Ja. Altså der er store navne, som har sagt, vi tør altså ikke at køre det her menageri op en gang mere, og så få en røvfuld. Så de har simpelthen valgt at sige, vi venter til næste år, og så er alle klar igen. Inden vi runder det her af, Torben, har du noget info eller noget opdatering på det, der sker om 14 dage? Så er det der. Ja, altså det eneste, jeg kan sige, det er, at det bliver en fest, og jeg er 100% sikker på, at uanset hvordan vejret er, og det bliver jo fantastisk, det ved vi jo. Det er jo det første, jeg har lavet aftale med. Før vi laver en kontrakt med musik, så laver vi jo en aftale med vor herre, om vi skal have godt vejr. Det kan I roligt stole på. Og hvad hedder det? Derudover så bliver det jo en flok mennesker, som har glædet sig til at komme ned og stå og råbe whoop whoop, eller hvad det nu er, man råber her i Varde, ikke? Fordi, og det gør jeg også selv, altså jeg glæder mig så meget til at stå og høre det første orkester allerede torsdag aften, og høre, hvad hedder det, ABBA, Check, som de hedder, stå og spille heroppe. Jeg kommer sådan til at synge med på alt lige fra Waterloo til Honey, eller Money, Money, Money. Der bliver ingen begrænsninger for min tid af, og det tror jeg heller ikke, der går op på publikum.
Jeg tror, vi alle sammen har glædet os så meget til at være sammen igen. Nøj, hvor vil der blive krammet hernede, det kan jeg love jer for. God vind om 14 dage. Tusind tak.